Ved du egentlig godt, hvordan de alle ser ud? Ja. Hvordan du ser ud? Ej, du skal fandme ikke vide, hvordan jeg ser ud. Jeg er for lækker til dig, du. Hvad siger du til mig, Tuk Tuk? Så jeg kan virkelig ikke finde nogen på det her fucking lortemap. Og jeg tror bare lige at TP'er rundt overalt på mappet. Og så skal det være nogen andre så. Kigger du skærmdelen? Nej, Okay. det er det. Det er heller ikke en til at skubbe i kigger. Jeg kan... Fuck, høj. Nej, no. Okay, høj. Ikke så fedt. Kigger han til at fake nogen af Sandstorm Quest. Hvad? Ja. Nå, nu synes jeg, det er din tur. Det synes jeg ikke. Det synes jeg. Og jeg slår de flække ind. Jeg slår de skyde ind. Så vent lige. Du har lige set hele min. Ja, det var meget fedt. Kokainer. Kokainer. Huja, ha ha ha. Hvor er jeg sød. Skal det betyde... I'm sorry, man. I'm sorry. I'm sorry. Så skal jeg skærme det. I didn't mean to shoot you. I'm so sorry. I'm never gonna do that again. I'm so sorry, man. I'm so sorry. I'm sorry. I'm very, very sorry. I promise I'm never gonna do that again. I'm so sorry. So sorry. Never gonna do it again. Ham der, han flygter bare fra mig. Kokainer. Hvad? Ej, du, vær lige stille, vær lige stille. Jeg flækker en dem lidt. Hold lige kæft, hold lige kæft, hold lige kæft, hold lige kæft, hold lige kæft. Er du klar? Er du klar? Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Hands up or I will kill you. Hands up right now. Nej, jeg mener. Prøv her. Kender I den der arrow, man, nogle gange? When you get up, then give me the keys to your fucking chopper, or I will kill you, man. Give me keys to your chopper, now. Give me the keys. Alright, stay there. Stay there. Give me the keys for the chopper, not anything else. Good, stay there. Okay, good. Sound resumed. Hello? Er du? Du skal vise ham Du din skal face. skærme det. Nej. Hvorfor ikke? Gør det, eller It's- så slipper til at fande dig, når han har teamspeak. Ja, bare gør det så.